Lytteprøve. Uddrag af Skælvinger. Kapitel 2. Indtalt af Cecilie Rosdahl. Caroline har ikke lavet sit stamtræ. Hun ryster på hovedet, i det læreren spørger hende. Hun kigger over på de udstoppede dyr. Hvad skal hun sige? Biologilæreren Bo giver sig til at tegne X- og Y-kromosomer. Tag godt med noter, det er prøvestof, hvis det bliver udtræksfag. Så banker det på døren. Da Kimi kommer ind, kigger alle pigerne med spænding. Han parkerer sit skateboard op ad skuffedaret med atlas over kroppen. Du kan sidde her, siger Louise straks. I frikvarteret vil drengene bare gerne vide, om han spiller fodbold, før de styrter ud på boldbanen. Han ryster på hovedet. Er du på Facebook, spørger Marie Claire. Jo, selvfølgelig er han det, siger Thomas Erik. Man eksisterer jo ikke, hvis man ikke har en Facebook-side, er der en anden, der siger. Har du en kæreste, spørger Louise. Han svarer ikke. Han svarede ikke, hvisker en af pigerne til en anden. Caroline hører det med et halvt øre. Så betyder det jo nok, at han ikke har, siger Anne Mette. Eller også er det, fordi han har. Det er aldrig til at vide med fyre. Man skal gætte sig til det hele. Hvad taler I om, spørger Caroline. Ja, ham den nye. Det er som om, man bliver forelsket i ham. Caroline ved ikke hvorfor, men hun synes bare, det er så irriterende, det Louise siger. Som om man kan falde for nogen på den måde ved første øjeblik. Det er nærmest en universel følelse, der ikke er begrænset til kroppen. Det er hele rummet, der skifter karakter, når han er i nærheden. Hans udstråling er så stærk, at han kunne slå myg ihjel. Ej, prøv at se, siger en og peger ud af vinduet. Han skater. De styrter alle sammen derover, som om der var Justin Bieber-koncert. Caroline parkerer cyklen op af muren ved siden af blomsterforretningen og går ind. Du ligner mere og mere din mor, siger Elvira. Hun sidder med hænderne i paraffinbad. Roserne er hårde mod hendes hænder. Caroline siger ingenting. Ja, det gør ikke noget, jeg siger det vel. Det er okay. Hun var jo smuk, din mor, på sådan en liljekonvalagtig måde. Yndig og sart. Er det ikke dem, man dør af at spise? Jo. Hvad skal jeg gøre, spørger Caroline. Hvis du vil skære roserne skråt. Au, siger Caroline, da hun stikker sig, så det bløder. Hun er lige ved at besvime, selvom det bare er en enkelt dråbe blod. Hun kommer fingeren i munden. Elvira tørrer hænder og finder et plaster. Nu er hendes hænder silkebløde. Caroline kommer selv plasteret på. Bagefter rækker Elvira hende en æske. Du får denne æske, det er en ønskeæske. Æsken er turkis indvendig. Der er en lille orange havfrue af plastik i bunden. Hun tager den lille gennemsigtige havfrue op og holder den mellem fingrene. Hvad må jeg ønske? Du kan ønske dig alt, men det skal være noget, du ikke er bange for at få. Caroline bliver helt alvorlig og siger ganske stille. Så ved jeg godt, hvad jeg ønsker mig. Hun kan ikke lade være at smile. Du smiler? Næh, siger hun og rødmer. Før hun går i seng, kigger hun på den lille æske fra Elvira og stiller den på hylden over sengen. Hun tænker på Kimi. Vibe skriver dagens program på tavlen. Har du fået ny kjole? Hvor er den koloristisk? Koloristisk? Ja, du bruger selv det ord, siger Theis. Tak. Først skal I læse jeres skriveøvelser op om en genstand. Bagefter må I lave walk and talk om novellen til i dag. Skal vi også læse? Ja, en novelle. Har du igen ikke lavet lektier? Næh. Hvad med dig, Caroline? Jeg har skrevet om en gaffel. Ja, bare læs den op. Caroline rømmer sig, skæver et øjeblik over mod Kimi. Hun kan mærke, hun rødmer. En gaffel er en del af et bestik, hvortil der hører kniv, gaffel og ske. En gaffel lægger også navn til verbet at gafle. Man kan også bruge metaforen gris på gaflen. En gaffel kan være betegnelsen for 2 kort i en farve i bridge. I skak er en gaffel en dobbelttrussel. Man kan også få gaflen i nogen. En gaffel består som regel af 4 krummede ben og bruges til at spise med. Derudover bruges gaffel i forskellige sammenhænge. Sejlads, artilleri, telekommunikation. Yderligere findes der gaffeltruk, forgaffel og stemmegaffel. Sidstnævnte kan bruges til at stemme en guitar med. Mange tak, Caroline. Sara? Jeg har ikke lavet det. Theis? Ja, lige et øjeblik. Theis slår op i kladehæftet.
Lakridser kan være finske og engelske og salmiak og sød og blød. De røde kendes mest i USA og kan have smag af kirsebær, hindbær og jordbær. Lakrids er populært og bruges med mandler i småkager, is, sovs og kan udvide de kulinariske oplevelser. Den sorte farve kommer gennem ekstrudering, som er en proces, hvor lakridsmassen koges op og komprimeres. Lakrids kan bruges mod hoste og dårlig hals. Af mærker kan nævnes Gajol, Spunk, Saltbomber, Poletter og Blue Jeans. Blue Jeans er også navnet på bukser eller en sang af Lana Del Rey. Jeg har set lakrids stavet med Z. Vibe kigger på Kimi. Hvad med dig? Har du lavet det? Jeg har skrevet et digt, siger Kimi. Har du skrevet et digt, gentager Vibe. Hvor spændende, lad os høre. Smilet breder sig over hendes læber. Et øjeblik får Caroline øjenkontakt med ham, og det er som om tiden står stille. 1, 2, 3, 4 sekunder kigger de på hinanden. Hun har aldrig oplevet noget så intenst før. Så slår hun blikket ned. Kimi rømmer sig. Caroline stiger på hans ur. Det giver en lyd ind mod knappen i jakken, hver gang han bevæger hånden. Det er bare så stort og maskulint. Han begynder at læse. Skoen er enkel og passer til skoen. Den ene sko, den anden sko, skoene, sokken. Også strømperne og den ene fod, den anden fod, foden, fødderne og tåen. Den ene tå, den anden tå, tæerne. Caroline kan ikke lade være at kigge på Kimi hele tiden. Synes du, han er lækker, hvisker Louise. Caroline rødmer. Ad, du har jo lus, råber Louise pludselig. De kigger alle hen på Caroline. Hvis du har lus, er du nødt til at gå hjem, siger Vibe. Det har jeg altså ikke. Det har du altså, siger Louise. Så ringer klokken. Nå, vi når desværre ikke mere. Husk lektier, og alle må gå hjem og kæmme sig. Jeg skriver det også på forældreintra. Eleverne går ud. Caroline går hen til sin cykel, men standser op og ser på drengene. Et digt, sikke en tøs, siger Frederik. Kimi langer ud med en hånd og dasker Frederik i siden af ansigtet. Hvad, skal du slå? Kimi slår igen, først en gang, så en gang til, derefter en skudsalve af slag. Men så kommer gårdvagten og får det standset. Begge bliver sendt op på skolelederens kontor. Caroline kører hjem. Hun standser ved bageren og køber et studenterbrød. Caroline går i bad og kommer balsam i håret, kæmmer det for lus og ser et nyt afsnit af en serie på Netflix. Maven knurrer, og hun pauser den. Faren er ude med en kammerchuk, der er mad i fryseren. Caroline hader bare det ord, kammerchuk, og kalder han det mad. Hun åbner fryseren. Grillet angus beef med pommes strips fra Findus eller fish and chips fra Prima. Hun er bare så træt af skodmad, men kommer alligevel grillet angus beef i mikroovnen. Bagefter tænder hun computeren og logger ind på Facebook. Hun chatter med Emma. Har du hørt det, skriver Emma. Hvad? Kimi har fået karantæne en uge. Men det var jo Frederiks skyld. Han har fået hjernerystelse. Nu er Frederik online. Er lusene væk, og har du også kæmmet dig for neden, skriver han. Så kan han ikke have særlig meget hjernerystelse, når han er online. Hun har selv prøvet det, og da måtte hun hverken se tv, læse eller være på computer. Caroline svarer ikke, men blokerer ham. Derefter skriver hun Kimis navn og sender ham en venneanmodning. Lidt efter ringer mobilen. Frederiks navn er på displayet. Caroline tager den ikke. Et minut efter har Kimi tilføjet hende som ven.